hørt meget hård rock i virkeligheden. Hørt meget mørk musik, meget dyster metal og ja, sådan lidt som... Jeg ved ikke, om der er måske er nogen, der godt kan høre, der er lidt en snas af det i nogle af vores numre. At der er sådan lidt nogle mørke passager og sådan noget. Men vi hører meget sådan noget... Tool har vi hørt rigtig meget. Og Deftones og Opeth og sådan nogle ting. Ja, ja, jeg kan huske sådan, at jeg voksede meget op med Nirvana og Metallica og den slags. Og også noget Oasis, men primært Nirvana og Metallica. På grund af min storebror. Han, ja. Jeg var inde og stjæle hans CD'er og hans kassettebånd, dengang jeg husker Nirvana, og hørte det. Altså det tror jeg var det første, der fik mig til at ville spille musik. Altså Lithium faktisk, og Smells Like Teen Spirit med Nirvana, og så senere Metallica. Og det, altså, det, og det er jo super langt fra vores musik. Ja, men jeg tror måske, musik. Det vi har taget med fra det, er, at vi er stadigvæk meget fan af det organiske. Ja. Altså sådan instrumenter, rigtige, eller rigtige, det er alt er jo rigtige instrumenter, men altså sådan gammeldags akustiske instrumenter og sådan noget, kan vi godt lide at arbejde med. Vi bruger så også meget altså moderne udstyr nu også, men det er også ligesom det, vi tager udgangspunkt i, fordi det er også det, vi er vokset op med meget. Altså vi hørte jo ikke, jeg gør i hvert fald ikke specielt meget sådan noget, Pitch Up Boys over i det der synthesizer noget. Det var, for mig var det... Ja, alt hvad der var rock, på en eller anden måde. Ja, jeg havde en periode, hvor jeg så begyndte at høre meget Radiohead, og så... Ja. Det var meget mere at tage ned på biblioteket og låne en CD, eller sidde og lytte til den der, og så hive den med hjem, og så bare håbe, der ikke var for mange ridser i. Så jeg hørte meget Radiohead i en periode, og så kom albumet Kid A. Eller det var i virkeligheden udkommet på det tidspunkt. Men for mig var det noget nyt, og der tror jeg, begyndte jeg at høre. Så lege lidt mere med at lytte til det mere elektroniske. I hvert fald sådan, lytte mest til rock og hård rock, men det med at begynde at acceptere det lidt mere derfra, tror jeg. Og den der fascination af at blande de to verdener, ikke? Ja, blande de to verdener. Og, ja. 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 Så vi er jo primært vokset op med rock. Ikke mange også bliver overrasket over, når de hører vores musik. Det var faktisk ret, vi fik ikke engang at vide, at man godt kunne høre, at der var noget Deftones i noget musik, som var super overraskende. Det havde vi godt nok ikke regnet med. Ja, der var en radiovært, der sagde det på et tidspunkt, og sådan, godt spot. Ja, fordi det har vi virkelig hørt meget. Begge to. Ja. Det har vi nørdet ret meget også, dengang. Jeg tror, vi prøver faktisk lidt at lade være med sådan at søge ind til eller andet. Mere bare sådan at søge ind i os selv, og hvad vi synes, vi kan lide lige nu. Og ja, så bliver vi bare ved, indtil vi rammer et eller andet, som vi synes passer. Så tror jeg ikke, i hvert fald ikke for mit vedkommende, at jeg sådan at bruger mange ting. Eller det gør jeg jo, men det er ikke noget, jeg tænker over. Nej, jeg tror også, det der med at finde inspiration. Altså, jeg synes også, at det er nok meget ubevidst på en eller anden måde. Altså, sådan, man søger det jo nok... Altså, egentlig, men jeg tror ikke rigtig sådan, man tænker, eller jeg gør i hvert fald ikke, det tror jeg, det siger du også, at du ikke gør, det ved jeg også godt, du ikke gør, men sådan, ikke sådan søger det bevidst, men alligevel sidder man hjemme tit og ser på altså flotte videoer af ting og sager, eller flotte musikvideoer, flotte naturprogrammer, eller går til koncerter og bliver meget inspireret igennem det, og hører meget forskellig musik, ikke? Så sådan, jeg tror meget ubevidst, så får man selvfølgelig inspirationskilde mange steder fra, men det er ikke noget, jeg som sådan søger. Altså, jeg tror, vi har fundet sådan, altså, vores redskab, eller hvad man kan sige. Det er altid, når vi har været ude at rejse, så synes jeg, at man kommer hjem, og så har man ligesom et eller andet i bagagen, som kan være alt muligt. Jeg synes altid, det er ligesom, vi søger ikke rigtig sådan forskellige steder hen, men vi ved, at det hjælper at komme væk fra det hele og komme tilbage igen. Så det kan man sige, kan man jo godt sige, vores inspirationskilde, på en eller anden måde. Ja, altså sådan lidt, ja præcis, det lyder også sådan lidt, måske jeg siger, men altså lidt det der med at komme, ja præcis, komme væk, eller sådan det der med sådan lidt, altså jeg synes også sådan noget, sådan altså, stillhed og ro og sådan noget, synes jeg er helt vildt inspirerende, at det ikke er nødvendigvis, at man bliver bombarderet med ting, og man sidder og lytter og tænker, ej, nu skal jeg inspirere sig det her og sådan noget. Det gør man selvfølgelig også, så kommer der nogle beats eller nogle ting, hvor man tænker, wow, det er fedt, og det er en fed lyd, og hvordan gør det, og det er en fed måde at gøre det på, men synes jeg også bare det der med at være væk fra det hele, er meget inspirerende.
Altså sådan, der synes jeg meget for mange idéer, som måske ikke nødvendigvis sådan udspringer direkte fra noget, man ser og hører, men måske sådan underbevidst kommer derfra, ikke? Når man sådan lidt kommer væk fra det hele. Ja, så det er jo mange sådan forskellige steder, man finder inspirationen. Ja. Men ja, men det der med direkte og sådan sætte mig ned, at nu skal være inspireret, det fungerer ikke. Nej, ikke. Nej, ikke, nej, ikke for os. Nej. Altså i forhold til vores visuelle identitet, der har, altså vi gør os mange tanker, men det er også det der med lige at finde tiden til det. Fordi vi bruger så meget tid på musikken. Så det er helt noget, vi rigtig gerne vil arbejde med. Og vi leger meget med det også. Altså vi har også selv sådan siddet og leget med og, i forhold til at eksperimentere med i forhold til visuals, til live shows og sådan nogle ting. Og vi har også lavet vores eget lille, da vi var et tomandssæt, hvor vi kunne køre og spille med klik og sådan noget. Der havde vi lavet vores eget sådan glødepære setup, som var ligesom forbundet til MIDI, så det kørte efter musikken og sådan nogle ting. Det gør vi så ikke så meget mere nu, fordi nu spiller vi fuld band og uden klik. Men så har vi så en lysmand, der stadig bruger det setup, vi har lavet. Ja. Så altså sådan, det er noget, vi helt vildt gerne vil arbejde med. Men lige i øjeblikket er det også bare super svært at finde tiden til med alt det andet og med musikken og sådan noget. Men jeg er helt vildt fascineret af de der musikere, der kan ramme den der, virkelig ramme stemningen i musikken med det visuelle. Altså ligesom Sigur Rós eller Tame Impala også, hvor han jo også laver lysshow selv, hvis nok. Og det der med sådan at kunne ramme en bestemt stemning i musik og underbygge det med det visuelle, så, altså det, så bliver det nærmest ikke større. Altså specielt ikke, hvis man er live og sådan noget, ikke? Og det kan jo være inden for mange genrer, synes jeg. Altså det, ja, vi sad og snakkede om, at hvad hedder han, Stromare der, han har lavet nogle sindssygt fede musikvideoer. Det må man sige. Men det er jo helt anderledes fra vores slags musik, men bare det der med, at de er så gode til at fange stemningen i hans musik. Den der cancer musikvideo blandt andet, ikke? Som er helt vildt mørk og flot. Det er noget, vi rigtig godt kunne tænke os at arbejde med, når vi ligesom forhåbentlig får mere tid og flere midler til at kunne gøre det. Og, sådan. Og det er også noget nyt for os, så det tager os lang tid at sætte sig ind i, hvordan man gør, fordi vi kan også godt lidt lige selv have kontrol, finger med i spillet, ja. Når det er. Så ja. Jamen, det er også lidt sådan ubeskriveligt, ikke? Altså, det er også det, der er lidt, det er det, der er det flotte. Fascinerende med musik og sådan nogle ting, at det er svært at vide præcis, hvad det er, men man kan bare mærke det, at det rører en. Altså sådan, det er svært at vide sådan, det er svært at sætte ord på, hvorfor et stykke musik kan få nærmest en til at græde, hvor der ikke nødvendigvis er noget tekst. Altså sådan, det er sådan, det er sådan lidt, ja, hvad kan man sige, det er sådan lidt, ja, det er bare svært at forklare. Og det er også det, der jeg personligt synes er så fantastisk ved musik og kunst generelt, at man ikke altid ved, hvorfor det er, at det præcis rammer en. Altså man ved jo godt, at der er noget flot og smukt og sådan noget, men det er sådan lidt, hvorfor er det, jeg lige får kuldegysninger, når det her kommer på? Det synes jeg er noget af det sådan mest spændende ved musik og live shows og kunst generelt, altså at det er, ja, det er uforklarligt i hvorfor man bliver ramt følelsesmæssigt, ikke? Det er en ligning, der aldrig helt går op. Ja, det kan man godt sige, ja.